Jeg ved ikke, om man kan fornemme det, men i dag er det hundekoldt. Da jeg stod op i morges, der var det minus 13 grader. Det skulle heldigvis bløde lidt op i løbet af dagen. Det håber jeg. Velkommen til endnu en episode af Jagten på Overspringeren. Når man skal jagte overspringeren og have fat på den helt store havørred, så er det ikke nogen hemmelighed, at der typisk er langt imellem fiskene. Forholdene spiller rigtig meget ind, men én ting, der gør fiskeriet rigtig svært, det er, hvis der har været hundekoldt om natten. Og det havde det altså i dag. Men jeg havde en dag til over, så jeg havde lidt luft i kalenderen, så jeg tænkte, at vi skulle prøve det. Hvorfor ikke tage ud og prøve at se, om man kan få den store overspringer? Så afsted det gik med frosne fingre, frosne tæer. Der skulle fanges fisk, eller i hvert fald prøves på det. Jeg tror simpelthen, vi starter dagens fiskeri lige herude. Der er noget sandbund lidt længere henne, og så herinde, der kommer der egentlig en masse tangbælter, der strækker sig helt ind under land. Og så kan man altså tydeligt se, at der er noget træk i vandet den her vej her. Og ved det der sandbund derhenne, så lige pludselig her, der kommer der tang, så indikerer det altså, at det er altså et godt stoppested for havødderne. Så lad os starte fiskeriet her. Den hvide D63. Det er så en 18 grams version det her i V2'eren, altså den nyeste model af D63 fra Vestin. Så ser vi, om det dur, og så fisker vi henad, og så tager vi det, som det kommer. Hold op, hvor er det koldt. Jeg skal i hvert fald i gang og have bevæget mig henad. Altså prøv at høre, hvis man bare kunne mærke kulde derhjemme på den anden side af skærmen, så vil man kunne mærke, at lige nu der brænder mine fingre, min næse den løber. Jeg kan næsten ikke mærke mine tæer. Faktisk så er det ikke engang så meget nede i vandet, det er problem. Det er faktisk overkroppen. Vandet lige nu, det er varmere, end luften er heroppe. Så jeg håber heller ikke, at det har gjort alt for meget negativt for de kære havørred i hvert fald. For jeg tænker, at vandtemperaturen den må også have taget et ordentligt dyk i nat. Nogle gange kan det altså godt sætte en gevaldig stopper for fiskeriet. Men når man skal fiske, så skal man fiske. Det er en lyst, der skal styres, og det bliver den i hvert fald gjort i dag. Så må vi se, om jeg skal have amputeret et par tæer eller et par fingre bagefter, for det her, det er koldt. Den sidste halvanden time, der er jeg fisket hernede og fisket nogle mega frække pynter, hvor der virkelig har været riv i vandet ude foran, der har været høj vandstand, men lige lidt har det hjulpet, der har ikke været noget som helst. Hverken en følger, en undermåler, et lille puff eller noget som helst. Så jeg tænker, det er på tide, at vi skifter plads, men det er, altså jeg siger jer, det er koldt. Vandtemperaturen herude, den ligger altså kun på en 4-5 grader, så den er på vej nedad. Og det kan godt være, at de er en lille smule kuldeforskrækket. Det er jeg i hvert fald, så jeg kan godt forstå dem. Men jeg synes som sagt, vi skal tage en ny plads nu og se, om der er flere havørreder der. Så er vi kommet til dagens andet spot. Det er noget helt andet, end det vi var ved før. Det er nogle flere sådan store, åbne områder, hvor at der er, igen, rimelig meget sand faktisk. Rimelig dybt vand. Nogle badekar inde under land, som jeg er ved at være igennem nu her. Og så derude på den anden side, der kommer der nogle fede rev, som er fyldt med store sten og en masse tang. Igen sådan en rigtig overspringerplads, hvor man bare tænker, hvis der er en fisk her, så er den del med stuer. Må vi lige se, om den her hvide D63, den giver et eller andet her, altså en følger eller et eller andet. Hold da op, et dårligt kast. Hvis den ikke gør det, så kan det godt være, at jeg skifter, og så tror jeg faktisk, at jeg skifter over til noget med noget mere pang på, noget krasfarve. Det kunne være en Salty Inline, som jeg før fiskede med i den her rød-sorte version. Den plejer altså godt at kunne få fiskerne på finnerne, hvis de er sådan en lille smule træge i det kolde vand. Men lad os nu se. Nu tager vi i hvert fald lige og fisker de her rev over i første omgang og se, om de indeholder nogle fisk. For at gøre en lang historie kort, så indeholdt de ikke nogen fisk, og det gjorde de næste 4 pladser, jeg besøgte, altså heller ikke. Så denne dag må bare sige at være en rigtig nultursdag. Derfor besluttede jeg mig for at tage hjem, og en uge efter, der skulle jeg ud igen. God morgen, mine damer og herrer. I dag, det er en ny dag. I dag skal der forhåbentlig fanges fisk, og jeg føler, at jeg har alle odds med mig. Sidste gang vi var ude, det gik jo ikke så godt, det snakker vi ikke mere om, men der var det minus 10 grader, der var sne, der var koldt vand osv. Der er op til 8 grader i dag. Og som om det ikke er nok, så ligger der en kæmpe varmelomme herude og skubber 8 grader varmt vand ind under kysten til mig. Jeg har sat en rød-sort på, og så giver vi den altså bare gas hele dagen. Jeg glæder mig rigtig, rigtig meget, og vi håber, at det giver fisk. Og nu skal vi i gang. Lad os så gøre det. Lad os få en havørred. Lige nu der er der ikke sådan specielt højvande. Den er lige under 0, og så skal den ellers stige i løbet af dagen. Og det gør altså, at jeg får noget dybt vand,
Der er i forvejen rimelig dybt på den plads her inde under land, men det gør altså, når det høje vand det kommer, så burde det altså også trække nogle fisk med ind, for de kan godt lide at gå og snuse rundt på de badekar, der er helt herinde under. Det er virkelig nogle små, korte kast, jeg skal lave her. Og så nogle lidt længere på langs. Men jeg ved ikke, om man kan fornemme det. Men det her badekar herude, det er altså helt inde under land. Og stiller jeg mig nu ud midt i badekarret, lige nu, så vil jeg nok have vand til omkring brystet. Så der er altså relativt dybt derude. Og det tror jeg altså også burde have noget godt at sige i dag. At fisken simpelthen trækker ind i det lidt lunere vand. Også en optimal plads til fluen det her faktisk, fordi man skal ikke så langt ud. Men nu prøver vi lige med den her rød-sorte djævel her, og se om det kan trigge et eller andet herude med de små kast her. Man skal virkelig lige gå forsigtigt i det tang her, det er mega glat. Og som I nok kan se, så har jeg rykket en lille smule tilbage. Dels fordi, at jeg er mega kluntet i det tang her, så går jeg helt nede i vandkanten, som er sådan et par meter foran mig, jamen så larmer jeg altså også en hel del. Og så dels fordi, at her om vinteren, der er det bare så vigtigt at få fisket helt inde ved kanten. Specielt lige her, altså der er der jo nærmest en halv meter lige nede foran det tang her. Så er der en masse krimskrams i vandet hernede, så det er nok ikke helt herinde fisken de er. Men altså blot 1,5 meter ude, der kan de gå. Så det er bare så vigtigt at få lavet de der kast på langs. Og sidste gang jeg var ude og lave jagten på overspringeren, der glemte jeg jo netop det her med at få fisket helt ind. Jeg vadede bare ud, selvom jeg har sagt det så mange gange. Hvilket også resulterede i, at jeg altså skræmte nogle fisk, der stod lige foran mig. Jeg har virkelig fisket et godt stykke hen af nu her og været forbi 2-3 hotspots, som jeg så vil sige, at der skulle fisken have hugget. Jeg har ikke mærket noget som helst, ud over det ene puff, der jeg havde henne på revet, som måske var en sten. Udover det, så har der bare været lige præcis ingenting. Så nu tror jeg altså lige, at jeg går op på land, sætter mig, lige får kigget boksen igennem, og måske vælger noget mere neutralt. Jeg tror simpelthen, vi prøver noget mere neutralt, noget Tobies sildelignende et eller andet, fordi de store fisk, som trækker ind, de kommer altså ude fra det dybe vand, og der går de og æder sild og Tobies og så videre. Når de trækker herind, så har jeg faktisk en teori om, at de mest æder små rejer og tanglopper og så videre, specielt når der er de her varmestrømme, som kommer ind. Men derfor så tror jeg stadigvæk ikke, de glemmer, hvordan en sild eller Tobies ser ud. Og hvis man kan trigge sådan et hook, altså sådan et jagtinstinkt hook, sådan en ren refleks, så tager de altså gerne et blink. Så lad os lige prøve at gå op og lige kigge i grejæsken, hvad vi skal have, og så lige kigge på forholdene også. Hvordan det ser ud, hvad med havstrømmende, temperaturer og så videre, og så lægger vi en plan ud fra det. Nu har vi kørt med kras, og de sidste par gange, jeg har været ude, der har jeg kørt med krasfarver. Så lad os lige prøve at hoppe ned i mappen her og se. De her mapper her, dem har jeg altså også glædet mig rigtig meget til at vise jer. Det er de nye lædermapper, vi har fået lavet til kystfiskeren. Altså en virkelig luksus, håndlavet, ægte lædermappe, som er lavet altså af de bedste kvaliteter og virkelig, virkelig, virkelig fed. Den kommer der mere video om senere. Jeg tænker altså, at det vi skal over på, det er noget neutralt. Og til det kunne jeg godt tænke mig at komme over på, det kunne enten være noget salty inline, altså også en af stikpillerne i skins. Salty inline, den har jeg altså også bare en fidus til her om vinteren, fordi den kan fiskes rigtig, rigtig langsomt og har den her sådan vuggende, stille og rolig gang. Og den her, den ligner da om noget en lille sild eller Tobies. Altså over på en salty inline, 18 gram. Jeg tror, det er den her Olive Io, eller også er det, jeg tror, det er sådan noget 3D Olive Io. En af de her olivenfarver i hvert fald. Den fyrer vi på, og så ser vi, om det ikke giver en fisk. Øj, hvad var det? Det er fisk. Det er fisk efter. Ja, der var den. Hvad fanden? Der var nærmest 2. Ej, der røg den igen. Jeg tror sgu, der var 2 på lige et sekund. Fedt. En lille stime
Team Grønlænder inden foran. Prøv lige at se, om de er der igen. De er simpelthen efter ude i overfladen. Prøv lige. Ja, der var den. Det er ikke engang en lille fisk, det der. Den er faktisk fin. Yes, mand. Så var der sgu fisk inde. Den kunne faktisk. Altså, det er ikke sådan en overspringer. Men den er del med flot. Ej, du skal bare med herind, kammerat. Øj, kom her. Lad vi lige nettet ligge der. Den er faktisk ikke helt lille. Ej, den er fin. Ej, den er flot. Kom her. Buddy. Hvor lækkert. Kom her. Ja, tak. Hvor fin. Sådan en målsfisk. Slank, men helt blank. Fedt, mand. Prøv at se her. Fin fisk. Lige omkring målet. Noget slank, men altså bare helt blank. Får friheden igen. Upti. Så hjalp det altså lidt at skifte over til den her Salt Inline i olivenfarven. Jeg skal selvfølgelig ikke kunne sige, om den her fisk den er hugget, hvis vi havde kommet over den stime her med den røde sort der. Lige vil sige, det handler mere om at finde stimerne, end det gør, hvad du præsenterer for dem. Men det er heller ikke helt rigtigt, fordi selvfølgelig skal de også tænde på det, du giver dem. Men fedt. Lad os få hægtet dig på igen. Og så tror jeg simpelthen lige, at jeg beholder handskerne af den her gang. Jeg ved ikke, om man kan se det, men herude der er sand. Og så kommer der sådan et tangbælt her, der går ud som sådan en lille spids, sådan en lille rev. Og det var altså derude, der stod en stime. Lad os lige prøve at tage et kast mere derud og se. Prøver vi lige præcis samme sted. Og egentlig bare sådan en lille bitte kast. Og jeg kunne se dem være oppe i overfladen. Det er sygt fedt. Jeg elsker når, at man kan se, at de kommer i en trykbølge. Og her om vinteren, så de her små stimer her med grønlænder, de kan altså bare være aggressive. Jeg prøver lige at se, om de skulle være rykket lidt længere hen til venstre. Det ser ikke ud til, at de er herovre til højre i hvert fald. Men sådan en stime der, den kan virkelig også bare have fart på. Optimalt set, så afkroger man jo bare lynhurtigt, og så kaster igen. Simpelthen for at se, om man kan nå at plukke en ny fra stimen. Og andre gange, så bliver de så skræmte, altså af, at der er alt det her revage med en kroget fisk. Så finder man sådan en stime der, så er det altså med at få fisken for det første så hurtigt væk fra stimen som muligt. Og så få den afkroget så hurtigt som muligt og ud igen. Og så simpelthen tage et kast mere, inden stimen den når at passere. Fordi at, de har fart på. Og dem der, de var tydeligvis på jagt. Ja, der var en op igen der. Det er jeg ret sikker på, det var. Ellers var det noget tang. Så lige prøv at se, jeg kan ikke rigtig se noget ude i overfladen. Jo, der er fiske. Der var den der. Der var den sgu. Bum. Lige på et spindstop igen. En bitte en. Hov. Den smuttede der igen. Nej, hvor sjovt. Jeg mærkede bare lige sådan et lille puff helt ude i kastet. Og så er det fede ved den her Salt Inline, det er, at når du laver et spindstop, den kan hænge i sygt lang tid. Så det prøvede jeg, og så kom den altså den lille her og samlede den op. Ej, hvor sjovt. Fedt med action, det trænger man til. Det giver virkelig varmen. Men den der er noget efter igen. Ej, hvor er der fisk herude. Hvor er der fisk herude? Prøv med spindstop igen. Han reagerede ikke der. Se om den er med inde. Ser ud til, at der er en stime af sådan nogle cirka målsfisk herude foran. Det er altså bare knaldsjovt. Det er fedt, når man finder de her fisk, der er lidt større end de der helt små grønlændere. Det bliver ved derude. Enten så er det en... Nej, der er den. Der er fisk efter i overfladen. Nøj, de er... Øj. Der var den, mand. Sådan. Den er okay. Jeg tror næsten, den på samme størrelse som den første. Så nu prøver vi lige at få den hurtigt ud af stimen her. Ej, den er flot. Lidt tykkere end den første. Rigtig fin fisk. Kom nu herind, kammerat. Får vi lige dig herind. Op. Flot fisk igen. Men det er dejligt det her. Som man vil sige på Fyn, det er skønt. Kan du hygge dig? Tag en brunsviger. Nu skal jeg stoppe. De har i hvert fald rykket sig en lille smule, fiskerne. Nu stod de lidt mere ude på kanten af det her krimskrams, der er herinde, alt det mørke her.
Nu prøver vi at lægge et kast helt ud på kanten igen. Og det... Var det en fisk? Ej, okay, det var en anden. Jeg troede lige, det var sådan en mobbedreng af en havørred. Men øj, hvor var de aggressive, de fisk her. Det var kæmpe trykbølge efter. Og flere af dem i overfladen. Og bare noget fart på. Det vil de altså have. Så det kan godt være, at de lige reagerer på det her lidt lune vand, der er med indunder. Men før der tog det lige lidt tid at finde stimen igen. Så nu prøver vi egentlig bare det samme. Virkelig få afsøgt kysten. Præcis samme måde. Lidt kast til højre, lidt til venstre. Så nu vil jeg egentlig bare prøve at lokalisere stimen igen. Ligesom jeg gjorde der før. Okay. Hvad sker der? Slap bam. Okay, der er sgu ikke lang tid til at lokalisere nogen som helst stime. Øj, hvor fedt. Jeg tror næsten, at... Fordi jeg er en tangdusk. Kan du komme ud? Fedt. Jeg tror næsten, at når vi har fået den her ind, så henter jeg fluestangen. Så prøver vi altså lige, fordi at hvis fisken lige bliver herude, kunne det være mega sjovt på flue. Ej, den er flot. Fin fisk. Upsi. Afsted det går. Okay, nu tager vi gør noget drastisk. Vi henter fluestangen. Jeg har fået hentet fluestangen, og håber altså, at de her fisk, de stadig går derude på kanten. Det er sådan lige præcis sådan en lille kastelængde derude, at jeg fik dem, og så var de altså med helt indunder på spændestangen. Så det kunne være fedt, hvis vi lige kan gøre det med fluen også. Jeg har valgt sådan en helt lille, så man kan se den her, lille pattegrisen, så helt klassisk lyserød. Det burde godt nok, altså til sådan en frisk vinterøde der på en 6-7-8 kilo. Ja, det burde kunne lade sig gøre. Lad os prøve lige så stille. Det er ved at være noget tid siden, at den her line, den har været i brug, så den er lidt krøllet. Men hvad fanden. Og skulle ikke undre mig, at det så lige er i dag. Den eneste gang er rigtig mange, hvor jeg finder fluestangen. Og jeg siger jer, hvis det er i dag, hvor jeg så får overspringeren, fordi jeg tager fluestangen, så bliver jeg nødt til at fiske noget mere med flue. Så ligger jeg spændestangen resten af vinteren. Ej, det passer ikke. Jeg vil lige se, om vi kan prøve at komme helt ud og ramme ude på den anden side. Altså helt derude, hvor vi havde fiskene på spændestangen. Er det tæt derpå? Det er... så kommer der klyer. Det havde ikke sket på en spændestang, det her. Prøv lige at se. For nu kan jeg sådan komme ud og kysse derude, hvor at fiskene, de var efter på spændestangen. Ej, for delen. Første kast. Så var de bare rykket sig en lille smule længere henad. Sådan. Fedt. Hvor er det fedt. Selvom den ikke er stor, ikke? Så på fluen, du. På fluen. Ej. Kom her, min ven. Fin. Igen lidt slank, men helt blank fisk. Lad os skynde os at få taget et par kast mere ud i præcis samme område. Det var ikke engang særlig langt ude. Jeg har ikke engang fået lagt virkelig meget lige ud. Det var bare sådan et lille halvkluntet kast ud midt i det her sorte. Kunne lige være fedt, hvis der stod en mere, der lige var dobbelt så stor.